Goddag mine damer og herrer, og rigtig hjertelig velkommen til Det er bare mad. Det vi skal lave, det er, at vi skal lave en lille sommerkylling her. Vi har en dejlig økokylling, lidt skinke, nogle dejlige friske vilde urter, jeg lige har været ude at plukke ned i haven. Og så har jeg simpelthen bare ribbet køleskabet for, hvad der var af en halvgammel majs og hvidløg, som ikke har det for godt, og sådan en dusk persille. Lidt ærter og forskellige ting. Men ja, det første jeg vil gøre her, det er, at jeg vil tage og hakke mine urter og blande dem med en lille smule smør. Så har vi salvie, og der er rosmarin, og der er lidt bronzefennikel på. Op i en skål, salt og peber og smør. Nu har jeg lavet den her lille kryddersmør. Den stopper jeg simpelthen ind under skinnet mellem brystkød og skin. Sådan her. Lidt lækker serranoskinke. Det sidste jeg vil gøre, det er at komme et halvt hvidløg og et slattenbundt persille. Og det persille over det hele. Og en halv citron. Og lidt salt og peber op i kyllingen. Det bliver ikke nemmere. Så er kyllingen klar til lige at komme op i et ildfast fad her. Og så skal vi bare lige have lidt grøntsager til. Og det er simpelthen så simpelt. Vi tager grøntsagerne hele. Dejlige små gulerødder. Lidt kartofler. Ind i ovnen med kyllingen. Og dem her, dem glemte jeg. Så vi kommer også ind med skrald og hele. Så er der maden lidt. Hej. Så er der gået en time og 20 minutter. Ved 180 grader, og kyllingen er klar. Jeg laver lige en lækker lille sprød salat til med lidt blomster, lidt ærter, lidt radiser og lidt ristede græskarkerner. Så bliver det ikke bedre. Det er nemt, enkelt, hurtigt, lækkert og sundt. Og ja, hvis I vil have mere, så gå ind og like og del gerne den her video. Og husk, det er bare mad. Velbekomme.